Hej og velkommen til denne her video. I dag der er vi taget til legerevet i Grenå, hvor pigerne de skal i legeland. Så ja, det er egentlig bare det, der skal ske i denne her video. Hvis du ikke allerede gør det i forvejen, må du meget gerne gå ned og trykke på abonner-knappen. Det er fuldstændig gratis og helt uforpligtende at gøre det, og det vil gøre os rigtig glade. Så er vi kommet til legerevet, Isabella. Ja. Er du klar? Ja, far han er gået ind med Amanda nu. Og Amanda og far er allerede på vej ind. Ja. Så er vi inde i legelandet, piger. Hold da op, hva'? Leger du med klapvogn, Amanda? Ej, hvor hyggeligt. Det er den pusleplade, tror jeg, Isabella. Til babyer. Ja. Ja, du går lige en tur med vognen. Er du på vej deroppe, Amanda? Okay. Kravler du så igennem røret? Ja. Må jeg se? Ja. Jeg kan godt se, at du kravler igennem. Ej, hvor er det sjovt. Kommer du også, Isabella? Okay, du kravler igennem den der. Hej, Amanda. Er du ved at kravle igennem det der tog der? Er det ikke det? Så kommer du ud af toget. Kan du så kravle op på den der? Ja, det kan jeg godt. Og hvad er det der? Er det en kikkert? Er det en kikkert, man kan kigge igennem? Prøv at kigge igennem. Jeg vil gerne se. Jeg kan også se dig. Jeg kan også se dig. Jeg vil gerne kigge over på far. Hvad laver du, Amanda? Går du med vognen? Okay. Skal vi gå ind i det store lejland, eller skal I prøve nogle af de her biler her? Jeg vil gerne prøve den her. Det er en cykel. Jeg vil gerne prøve en løbecykel. En løbecykel? Hvad vil du prøve, Amanda? Det ved du ikke. Vil du ind i den der politibilen? Så kører vi, Amanda. Hej, Isabella. Hej. Hvor vil du hen? Vi har ikke. Den her vej. Det ser sjovt ud, Isabella. Skal vi gå ind herind? Skal vi gå derind? Der tror jeg, vi går og spille bold. Skal vi gå og spille bold? Skal vi ikke gøre det? Det er sjovt. Så spiller vi bold. Okay. Amanda. Er du klar? Spil bold, skat. Og boom. Og igen. Og så sparker vi der. Amanda? Er du hoppet derind, Isabella? Så hop ned i, Isabella. Hop. Hop. Woo. Og Amanda, skal du hoppe på trampolin? Hoppe, hoppe, hoppe. Hov. Op igen. Isabella. Bliver du begravet derovre? Det ser sjovt ud. Hov. Kan du ikke komme op igen, Isabella? Er det lidt hårdt? Skal jeg hjælpe dig? Så. Kommer du, Isabella? Går du ned igen? Skal du over rutsje? Ja. Okay. Okay, skal du over i det store derovre? Okay. Den der vej. Den der vej. Okay. Kravler du så over her? Ja. Kuk, kuk. Kom ind der. Kravler du? Ja.
Kravler du igennem der? Okay. Det er lidt hyggeligt at være i lejland, er det ikke det? Ja, så kan du kravle over og rutsje igennem der. Og hvad er det der for en? Nej, det ved jeg heller ikke. Og så rutsjer du. Woo! Hvor er Isabella henne? Derovre. I er glade for at hoppe, I to, hva'? Ja. Hopper du højst? Hopper du rigtig højt? Kan du hoppe ud i det der, Isabella, igen? Må vi se dig hoppe ud? Kom så. Hop ud, Amanda. Ja. Det bliver svært at komme op. Isabella, hun kan ikke komme op. Er det sjovt, Amanda? Skal du derind? Ja. Ind i den store, hvor den store rutsjebane er? Ja. Ja? Der er virkelig mange bolde. Hold da op da. Lige så stille, Amanda. 1, 2, 3, nu! Vi kan bare gå op igen. Kom så, Amanda. 1, 2, 3, nu! Oj! Så kravl igennem, Isabella. Kom, Amanda. Man driller far, ja. Så vil du bare nå at kravle op igen. Skynd dig op igen. Skynd dig, skynd dig. I stedet for at starte forfra. 2, 1, nu. Ej, hvor er det sjovt, hva' piger? Det virker godt. Men kan du ikke hjælpe Amanda? Kan du ikke hjælpe Amanda? Hov, der rører ikke nogen i. Så er det Isabellas tur. Altså, det er normalt den hvide, man rammer. Nej. Ej, der sker ikke noget. Nu er det fars tur. Bang, så røg der nogen i. Hold da op. Vi taber. Ja. Nej, hun er også i gang. Ja, hun tør fingrene. Pyt med det. Det er så fint, Pia. I er gode til det. Nå. Vil du pege? Nej. Amanda, hun spiller. Er du ved at spille fodbold? Amanda, hun spiller det her. Nej. Nej, Amanda. Far snyder. Er du ved at spille fodbold, Bella? Ja. Okay. Er du ved at træne? Okay, Isabella, du skal stå på mål. Kan du stå ved målet? Nu skal du sørge for, at mor ikke scorer. Bella, derovre. Derovre. Så skal du sørge for, at jeg ikke får bolden i målet. Okay? Ej. Det gjorde jeg nu. Du rammer mig. Jeg ramte dit mål. Er det selvmål, Isabella, nu? Bum. Nej. Hov. Og bum. Nej, den røg ikke ind. Er vi klar igen? Bella, du står ikke foran målet. Det er lidt nemt at score så. Det gjorde du ikke. Og bang! Det skal du have. Jo. Nu scorer jeg på dit mål. Bang! Så, Amanda. Vinder far hele tiden? Ja. Ja, det er lidt træls. Det er noget fusk.
Isabella, kom så. Kom så, Bella. De skal i målet hver mandag. Ja, man må ikke snyde. Man må ikke snyde, Isabella. Nu skal du passe på, at Amanda ikke får dem i. Ej, den er sjov, var Amanda. Er den sjov? Det var godt. Skal du prøve den? Ja, så kravl op. Hvad er det der deroppe, Amanda? Det er sådan en, man kan slå til, tror jeg. Prøv at slå til den. Bang. Ja, så kom hen til rutsjebanen. Ja, du kommer ind i røret nu. Kommer du ud af røret? Ud af røret. Ja. Så rutsje. Rutsje. Kom. Så blev vi færdige her i legerevet, og jeg tænker egentlig bare at afslutte videoen her og sige tusind tak, fordi du har set med i denne her video. Husk at like og abonnere. Og ellers ses vi bare i min næste video. Kan du have det godt?